programmet præsenteres af Oddset. Kan vi klippe i det, eller hvad? Vi kan ikke klippe i alt, ikke? Nej, vi kører bare live. Jeg sender live. Ah, okay. Hvad skal man kan det første mål for Randers FC? Var det godt lige at få hul på bylden, som man kalder det? Ja, det var det der. Det giver dig noget selvtillid, og når den er så godt sparket ind, så giver det lidt ekstra boost. Men ja, det var vigtigt for mig at få scoret og for holdet at vinde, så det var to gode ting i dag. Skal du så hjem og øve dig lidt i jubel senere? Jeg synes ikke, det er så imponerende. Ja, men jeg var lidt træt, og det var koldt, så det var svært at juble. Hvad med kampen i dag? Det var en hårdt kæmpet sejr. Ja, vi kæmper for det i dag, og vi spiller. Jeg synes, vi spiller dårligt i dag, men vi kæmper, vi presser, og vi kriger den hjem, og det er... Ja. Det er det vigtigste for os, for lige her i den her situation, vi er i, det er pointet, der tæller, så det er nummer et. Jeg skal du stå og fryse, og du får fri. Tak skal du have. Programmet blev præsenteret af Oddset.